Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag, der er det tirsdag den 24. september, og i dag, der skal jeg ud og rejse. Igen. Ja, men sagen er den, at jeg skal til Barcelona, og det skal jeg sammen med mine bedste veninder. Sammen med Sille, Angel, Sarah og Aya. Vi bookede den her tur for sådan et lille halvt års tid siden. Sådan en lille girls trip getaway her, nu hvor det er blevet efterår. Så vi skal altså til Barcelona, og vi er der til og med lørdag. Det vil sige 4 overnatninger. Vi skal først flyve her kl. 16.30, tror jeg det er. Så vi har aftalt, at vi skal være ude i lufthavnen kl. 20 minutter over 2. Klokken lige nu, den er 13:30, og jeg skal med en metro her kl. 2. Så jeg har egentlig bare hygget mig og pakket i dag. Min kuffert, den ligger her. Så ja. Og det skulle blive ret godt vejr. Faktisk på torsdag skulle det blive 29 grader, hvilket er helt sindssygt, så jeg har også pakket en bikini. Jeg tager også lige mit bølgejern med. Det er meget flot. Så nu skal vi egentlig bare lige lukke min kuffert. Jeg tager også altid lige et AirTag i min bagage, fordi så, hvis den bliver væk, så ved man bare lige præcis, hvor den er. Det er meget lækkert. Så er jeg klar til barsle. Så ja, det her er mit rejseoutfit. Tada. Så nu skal vi bare med metroen. Hey guys, og velkommen til vloggen. Klokken er 4:15, og vi er lige nu i Kastrup Lufthavn. Period. Nu skal I se, hvad jeg har købt i 7. Nu skal I smage dem. Okay, Angel, du åbner den her. Og jeg har købt med cookie dough. Jeg har købt med cookie dough og med sweet peach. Okay, først cookie dough. Er der nød i midten? Nej. Jeg har ingenting at sige, det er. Ej, det er da fair nok. Ja, det smager ikke dårligt. Next one. Hvad er det her? 3, 2, 1. Den er sød. Den smager de der vingummi. Ja, den smager meget bedre, den her. Den smager de der. Helt fair. Hvad rater I den? 3 ud af 10. 3 ud af 10. Ej. Den der 10. Når den sidste 4 ud af 10, den anden 0 ud af 10. Ej, jeg synes ikke, det var så galt. Jeg rater den. Cookie Dough 4 ud af 10. Og den her 7 ud af 10. Ej, jeg skal bare have mig. Jeg har kun 1 Airpods. Så kan jeg ikke lukke det, jeg er helt nu. Ej, vises pas. Vises pas. Nej. Nå, det er der sådan, så selv folk gør. Sådan. Hey, Brune! Se, jeg der gør sådan her. Ja, det er glamour. Barcelona. Og klokken den er 20 minutter over 8, og vi skal lige bestille en Uber, så vi kan komme hen til den Airbnb, vi har lavet. Så er vi ankommet til vores palæ. Jeg vidste slet ikke, det var så stort. Nu viser jeg jer det lige. Altså, vi er i chok. Vi er sådan positivt overrasket. Okay, vi kom op til det her, og vi fattede sådan ikke en skid. Vi var sådan, hvad skal vi? Og sådan noget der. Prøv at se. Sådan en trappe, og så var sådan nogle skabe. Men så... Velkommen. Vi bor herinde. Oh, fuck. Så kommer vi ind til, at vi ser den her gang, og det ser bare abnormt ud. Og der højt op til loftet. Ja. Yeah. Period. Herinde sover Sarah og Aya. Altså, det er sådan nogle kæmpe værelser. Der er lige et lille toilet her. Så er der badeværelse her. Så er der køkken her. Så er der en kakelak. Er den dør? Nej. Vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre med den, så nu er den bare der. Så er der også et kæmpe værelse her. Her sover Silla og Angel. Ej, det er sådan en balsal. Det er mega cute. Og så har vi sådan en stue. Vi har sådan et stort spisebord. Og så tror jeg, jeg skal sove her. Hvad synes du, Silla, om lejligheden? So nice. Ja, det er så Meget roligt. Vi har sat os ind et sted, som Sille gerne vil hen til, og det er mega hyggeligt. Man kan få en masse vildt lækkert mexikansk. Jeg tror, jeg skal have den her banditi nacho. Det ser vildt godt ud. Og klar, Lise. Monty Crater. Så skal jeg sove. Ah, jeg har virkelig været tidligt op i dag, så jeg er så træt. Klokken er også 12:30. Så ja. Jeg vil bare sige godmorgen, og så ses vi til en god dag i morgen. Jeg vil gerne sige godmorgen. Wow. Prøv lige igen. Så jeg vil bare lige sige godnat, og så ses vi igen til en god dag i morgen.
Godmorgen, guys. Så bliver det onsdag den 25. september, og klokken den er 9.30. Jeg har sovet i den her seng, og jeg har sovet så godt. Og den her har bare givet mig sådan den bedste temperatur at sove i. Silja og Andrew, de har sovet herinde i den her seng. Så ja, i dag bliver det sådan 25 grader, og jeg var lige ude på toilettet. Altså overvej lige vores apartment. Den er bare kæmpe. Jeg var ude på vores toilet. Og sådan, der ligger en kakelak der og spjætter. Og den sidder og sådan virkelig prøver at komme op på den anden side. Jeg ved bare, den springer, hvis den kommer op. Den er virkelig ivrig. Det er fordi, den er så stor, jeg føler bare, den springer op på en. Det er ikke bare en edderkop. Det er sådan en robust dyr. Ej, den er lidt nøjere, den der. Fordi den ligger på sådan ryggen og spjætter helt vildt. Så jeg er bange for, at hvis jeg tager et glas over, den rammer det ene ben, så hopper den bare. Ej, hvor er herude, kom. Ej, jeg føler mig sådan helt kold i. Hvor er den, jeg får bøsset ud? Ja, det forstår jeg godt. Du skal have det der glas ud over den, uden den hopper. Hopper den? Ja, hvis den kommer om på siden. Ej. Jeg prøver virkelig, Louise. Og så du skal ramme. Jeg prøver virkelig, Louise. Ja! Jeg føler, jeg kan mærke det. Ja, og så skal det der papir ind under, så vi kan få den smidt af helvedes til. Jeg skal bare have min hånd ind under den. Ej, dens følehorn er ude. Ej. Bare, ja. Det må det ikke gå galt. Sådan. Sindssygt, Louise. Hvad? Den her kan jeg okay, er du klar? Jeg smider den. Så kan du gå, Louise. Vi er lige nede i et lille supermarked, for lige at handle lidt ind til noget morgenmad og sådan noget. Luxus. Live from Barcelona. Hello! Vi har handlet ind. Nosotros cooking the huevos. Silja er lige i gang med at lave noget spejlæg. Og så har vi købt sådan noget lækkert ost og serrano og pølse. Så er der morgenmad. Morgen. Ej, det ser virkelig lækkert ud. Vent lige lidt. Det ser lækkert ud. Vi er pt. Ude at shoppe, og klokken den er 1:30. Vi har lige været i Zara, og vi er alle sammen købt noget. De andre er stadig i gang med at købe noget. Ja. Jeg har købt den flotteste kjole, og I skal se den senere. Ja. Jeg tænker, vi laver et lille haul. Jeg har også købt de flotteste sko og nogle pink jogging. Bukser. Og det er røvbilligt. Jeg købte en kjole, en top for 280 kroner. Yeah. Danmark kunne aldrig. Nej, og de der sko, jeg købte, de var sådan altså 150 kroner billigere her end på nettet. Så det er bare luksus. Men ja, det er virkelig godt vejr. Vi sidder lige i solen og venter på de andre, og vi går bare rundt på den her La Rambla. Er det den hedder? Rambla. Det er det, der sker. Det skal der updates til det lidt. Vi er lige inde i Pull & Bear, og vi viser de her bukser, jeg har fundet. De er så seje. De sidder også bare sådan perfekt. De er baggy med mid-rise. Dem kan være. Status er, at klokken er blevet 3:15. De ser virkelig smukke ud. Ja, det ser godt ud. Åh, hvor jeg har så flotte veninder. Okay, shh, 2 sekunder. Det var min telefon. Nu! Vi har sat os et sted for at spise noget frokost. Og det var faktisk også her, jeg var, da jeg var her en dag på krydstogt sammen med Emilie Britting. Så jeg tænkte bare, det kunne være mega hyggeligt. Det er ret hyggeligt. Ja, vi sad lige her. Så vi har bare bestilt noget lækkert at spise til frokost. Vi var også blevet ret sultne. Angel har fået den her lækre pasta. Og vi andre har fået Caesar salad. Vi er lige gået ind på et marked. Og vi har fået nogle vildt lækre frugter og sådan smule. Jeg har kæft. Det er min yndlingsfrugt, og det hedder rambutan. Det er mellem rumpul. Vi har været ude og shoppe hele dagen, og jeg har virkelig også fået købt meget. Vi var inde i en vintagebutik, og der så vi sådan en pels, og jeg var virkelig sådan, havde tænkt meget over den, og da vi kom hjem, tænkte jeg også på den hele tiden, fordi pels plejer bare at være virkelig dyrt sådan, men den her, den kostede kun 1.100 kroner, og det er sådan den flotteste pels, jeg nogensinde har set. Den passede mig, og den så bare virkelig godt ud, og det har jeg ikke rigtig oplevet før. Så nu er jeg gået tilbage i butikken for at købe den. Den er her, og jeg glæder mig virkelig til at rocke den til vinter. Jeg tror, det er virkelig en vibe. Og så køber lige nogle macarons, fordi jeg elsker macarons. Vi skal til at gøre os klar, og jeg har hoppet i et outfit og skal til at lægge min makeup her. Jeg har lige lavet et setup og min makeup, så vi ses, når jeg lige har fået lagt en glam makeup. Makeup lagt. Nu er det Silas tur. Man kan låne din makeup. Ja. Yeah. Vi har alle sammen gjort os klar nu, og vi har fået taget billeder, og de blev sindssyge. Jeg føler virkelig, at de var en vibe. Nu sidder vi bare og hygger lidt og får os en drink. Så skal vi ud og spise, og skal vi bare have det dejligt. Jeg har sat det her på. Det er sådan noget party music, you can dance to, og så sådan et remix-agtigt, fordi vi har ikke rigtig nogen højtaler eller noget. Sangen, der er blevet sunget konstant på den her ferie, det er Glamour, blonde, i brunette. Vi har også begge to lagt ud på vores Instagram, hvis I entrer. Silla underscore Bieber. Nej, det var det ikke. Jeg har også hedder Solly Bieber. Mm. Det kan jeg godt huske. Hvorfor Solly? Jeg hedder lidt noget, min mor Solly? Ja. Mimi Mish. Jeg hedder Sara Mimi. Jeg hedder Sara Mimi 3E. Det var min unilogin. Angel hed Angelica Swag May. Ja, Angelica Swag May. Louisa. Louisa. Ja,
dig. Det må jeg ikke sige for skjold. Må du ikke sige hallo dig? Nej, så kigger han mig ordentligt meget og siger, snak pænt. Og så, når Louise hun bliver presset, så prutter hun lidt nogle gange. Jeg kunne forestille mig, at der skal hilde dig lidt, så kommer Louise til at prutte lidt. Kill me, Trey. Vi er taget ud at spise et sted, der hedder Gatsby. Så skulle der vist komme et show deroppe. Og der kommer The Queen has arrived. Bosnian Queen. Wow. Wow. Fucking more. Så vi skal bare spise en god middag her og hygge os derudad. Get it, girl. Come live and today. Jeg er træt. Det kunne bare have været der lidt mere. Klokken er 33 minutter over 3. Ja, det er ikke nok. Du er 22 år. Du er død. Nej, I know. Men du kan sove, når du er fucking død. Men det virkelig lukker dig til hjem klokken 2. Det eneste, jeg har at sige lige nu, det er GN Streak. Godnat. Good morning, guys. Godmorgen, jeg har altså ikke set dig. I dag bliver det så torsdag den 26. Klokken den er 12:15. Ja, det er virkelig kedeligt. Vi skal på stranden ASAP og have et dyb i bølgen blå, og i dag bliver det 29 grader. Det er så dejligt. Vi skal bare ud af døren, have et eller andet lækkert mad. Vi overvejer lidt Five Guys. Det smager sgu godt. Og de har det ikke i Danmark. Og så hopper vi på stranden, bader og soler os. Vi tager på Five Guys. Mums. Yay. Mums. 10 ud af 10. Nu er vi på stranden. Det er virkelig varmt. Vi tog en taxa her. Hen. Det blæser godt nok meget lige i dag, men jeg glæder mig virkelig til at hoppe i vandet. Det er bare det bedste sådan en dag efter, man har drukket lidt alkohol. Sille, der er en charron. Sille elsker de der. Hun er også en med selv. No, thank you. No, no. I got my own. Hvad er UV'en på? Ja, det er jeg tror ikke, den er så voldsom. Okay, så vi ligger på stranden, og der går seriøst sådan en der. Altså, der går en mand rundt alene. Så gusten. Så kommer han hen til os og sætter sig ned ved Sille. Og så siger han sådan der, it's a pleasure to watch you. Så spørger han Sille, hvad hun hedder, og så siger hun, I have a boyfriend. Og så siger han, okay, but he's not here now. Og så siger han bare sådan, no, and. Og så var han sådan der, ad, han går seriøst rundt og glor. Nu gør han det, se, og han går bare rundt og leder efter kvinder, han kan snakke til. Ej, og han er virkelig gussen, han går rundt i den der tanktop. Han er en predator. Men så spørger han Sille, om de ikke bare skal gå en tur, de to. Vi sidder alle sammen lidt i chok. Ej, han bliver ved med at snakke med hende. Hun ligner en, der ikke har lyst til at snakke med ham. Ej, jeg kan slet ikke sådan noget der. Det var faktisk også virkelig ulækkert, fordi da vi sad på Five Guys, så kommer der en mand hen og sætter sig sådan lige foran, og så bare så kigger på os. Det var seriøst så mærkeligt. Altså, vi sad udenfor,
for. Og han kom bare hen og kiggede, og han sad bare og gloede, men jeg tror ikke helt, han var rask op på øverste etage. Men så sagde jeg det til vagten, og så blev han smidt væk. Men så gik han bare hen og kiggede på nogle andre piger. Så han er virkelig underligt. Ja. Det status, so no, it's not all men, but it's a lot. Jeg er hjemme i bussen nu. Vi kører faktisk sort. Det må man selvfølgelig ikke. Men det er bare fordi, det der billetnåde, det virkede ikke. Og så var vi bare sådan, fordi vi har næsten brugt en time på at prøve at komme hjem. Det er virkelig svært at komme frem og tilbage, fordi vi kan ikke rigtig finde en taxa. Det er svært at finde en, hvor man kan være fem i hvert fald. Og så Uber, det er bare totalt, det virker bare ordentligt. Og det er virkelig dyrt hernede. Taxa er faktisk virkelig billigt. Det er virkelig luksus. Uber er meget dyrere end taxa her. Klokken den er 9:30, og vi har bevæget os ud. Vi har bare været derhjemme og slappet mega meget af, men nu skal vi ud og have os noget god aftensmad. Og vi ser alle sammen virkelig godt ud. Wow. Jeg kan ikke for at sige, at du ser godt ud nu om dagen. Nej. Ikke misforstået. Og Sarah bliver hele tiden spurgt, om hun er model. Vi har også en her, der ser wow ud. Signe har sådan et drømmehår. Hvad? Du har mit drømmehår. Du er så skæld. Det er virkelig flot. Tak. Du har mit drømmeansigt. Du har mit drømmekrop, min drømmeøjne. Nåååå. No. Angel, du ser også fuldstændig sindssyg ud. Tak. Outfit. Wow. Og vi står foran den her kirke. Meget flot. Idyllisk. Man kan få rigatoni alla vodka. Silla har fundet en restaurant, vi er taget hen på, hvor de heldigvis havde plads til fem, fordi vi så en masse blive afvist, men det var fordi, de var sådan en gruppe af to, så det kan godt være, at de borde, de ligesom er optaget. Men der var bare et bord til fem om 5 minutter. Lukker den. Mega nice. Også fordi, vi havde ikke nogen reservation. Klokken kan også 20 minutter i 10, så... Ej, det er sygt, vi spiser så sent. Ja. Altså, vi kom også til at tage en lur klokken... Eller jeg tog en lur klokken 18:30 og vågnede klokken 8. Jeg har et billede af det. Har du? Ja, der er Angel, der ligger helt slukket. Ej, må jeg se. Åh, oh, fuck, jeg var også træt, mand. Men det er den her restaurant. Hej, hvor kan du se jer? 200 tusker dem. Carmina. Det ser meget fancy ud. Så sidder vi her, og vi har fået oliven og brød til. Det synes jeg de bedste oliven. Det er sådan nogle sicilianske, tror jeg. Skal falde ud af min mund. Skal vi lige se, hvad en flaske vin koster? Oh my god, det er alt det, de har. Wow. Min far sagde, at jeg skulle bestille Iberico ham. Det har jeg selvfølgelig gjort. Prøv lige at se. So good. Så min trøffelpasta er kommet. Den ser god ud. Jeg glæder mig til at se din, Angel. Også mig. Det skal være ej, der er seriøst virkelig mange kakelakker her. Det er bare virkelig ulækkert. Jeg har lige set altså, verdens største kakelak. Den er lige kravlet ind under det her, og den var seriøst så stor her. Altså sådan kæmpe. Så nu ved jeg, at den er under det der spejl. Jeg tør ikke gå til, at jeg har spejl. Ej, vi skal ikke fjerne spejlet. Tænk, hvis der ligger 8 derinde. Ja, der tænk, hvis det der er spuset. Den var så stor her, Silvia. Men kan man ikke aldrig se så stor? Men kan man ikke sådan puffe til spejlet og så rydde? Nej, jamen, nej, det tør jeg ikke. Nej, det er ulækkert. Nå, men vi kan gøre os senge klar. Så godnat for den her kakelak-lejlighed. Det er tredje gang, du ser godt ud. Hola chicas og godmorgen. Så blev det fredag den 27. september. Vi skal faktisk hjem i morgen. Vi har virkelig sovet længe i dag. Det var faktisk virkelig rart lige at få sovet ud. Men er jo også på ferie. Så vi skal ud og have noget brunch. Så ja, jeg er mega sulten, og vi er lige gang med at gøre os klar. Så skal vi ud af døren her om 10 minutter. Jeg skal bare lige børste mine tænder, og så skal vi bare have en hyggedag i dag. Så det er det, der skal ske. Vi tager ind på sådan et brunchsted, der hedder Corgi Café. Og Corgi er jo en hunderace, og det gik først op for mig, da vi kom ind, fordi at der render sådan nogle små corgis rundt. No. Så hygger de sig bare. Ja, det er lidt pricey sted, men jeg tror, de har nogle ret fede ting. Ellers skulle jeg gøre sådan her. Vi har bestilt islanger. Med oatmeal og vanilla syrup. Den er læge. Den er sød. Men jeg kan godt lide den. Så du, jeg har aldrig set dig drikke iskaffe før. Period. Mums. Silla har fået sat Luca. Shakshuka. Ej, hvor lækkert. Ja. Åh, jeg havde ikke glemt det der blødt æg. Hvad, Angel? Det ægget er blødt. Det kan du heller ikke lide. Det kan jeg heller ikke lide. Vi går lidt rundt i gaderne, og vi var lige inde i Mango igen. De har altså nogle virkelig gode ting. Jeg kom til at købe noget igen. Det er fordi, vi får snart et kontor, så jeg skal have en taske, hvor jeg kan have min MacBook med i og andre ting. Og det har jeg bare ikke. Så nu købte jeg den her. Jeg føler, den var ret cute. Og nu skal vi lidt rundt og se sådan nogle seværdigheder. Vi er på vej hen til sådan nogle bygninger, som en kunstner vist har lavet. Eller et eller andet. Og så skal vi se den der store kirke også bagefter. Ja, se hvor kirken er. Hvad er det, kirken hedder? Sagrada Familia. Nå, vi skal videre lidt bare tilbage til der, hvor vi kom fra. Vi tog metroen. En engangsbillet til Sagrada Familia.
Wow. Magnificent. Under evig ombygning. Kirken, der aldrig bliver færdig. Vi sidder og venter på bussen nu, fordi vi skal hen til Arktig Triumf. Arktigt? Og så skal vi have is efter, der hed Antigelatia. Anita Gelato. Det var et sted, vi gik forbi, der så virkelig lækkert ud. Så vi har lige gemt det til den dag, vi skulle have en god is, og det skal vi i dag. Her har vi Triumf. Så ja. Okay, let's go. Der er isbutikken Anita Gelato. Hey guys, jeg har fuldstændig glemt at opdatere jer, siden vi fik is. Men vi bestilte noget takeaway herhjemme, og vi fik halvdelen af, hvad vi bestilte. Og vi kan få vores penge tilbage. Det er så røv. Det var faktisk virkelig irriterende. Men jeg har glattet mit hår. Det har jeg aldrig. I don't know. Men mine veninder siger det flot, og det var dem, der beordrede mig til, at jeg skulle gøre det i aften. Og nu skal I se mit outfit, fordi jeg købte faktisk den her top i Bershka i dag. Ta-da! Jeg har sådan en playlist på, der hedder Floor Filler. Hvad er det for en sang? Bare hør. Nå, der. Det her er glat hår, så får jeg lidt en persona. Jeg tror nu ikke med i vloggen. Den er fucking god. Hver gang, at nogen siger period, så skal man drikke. Oh my god, og hvad skal man, inden man drikker, Louise? Sig det til dem. Inden man drikker, så skal man lade som om. Lørdag den 28. september, og vi skal hjem i dag. Vi skal tjekke ud her om 4 minutter, og jeg blev ved med at vågne, fordi jeg troede, vi havde sovet over os. Ja, virkelig sundt faktisk. Men jeg har min nye skjorte på, som jeg købte i Vintage. You look absolutely amazing. Og jeg er virkelig sundt over, at jeg fik lukket min kuffert. Tada! Og Sarah har været så sød, at hun kunne have min pels i hendes egen kuffert. Alt spiller. Jeg købte jo den her taske. Nu skal vi bare ud in Barcelona. Jeg fik heller ikke natmad i går, så jeg er så sulten. Vi har købt det her pizza slice og en donut. Oh my gosh. Status er, at vi er gået hen til havnen, og vi vil rigtig gerne ligge på græsset i skyggen og sådan sove lidt, eller flække en lur eller sådan noget. Men så kommer der sådan nogle hund. Pas på, du bliver likvideret. Ja, Louise. Okay, men der kom i hvert fald sådan nogle der virkelig Rizzy-hunden. Rizzler-hunden. Nej, der kom bare sådan nogle rigtig sådan store kamphunde løs og legede sådan noget vildt på græsset med deres sådan ejer og hoppede rundt og løb rundt. Og det var virkelig ikke særlig skibidi. Hallo, der er folk, der kommer til at sige, at vi fucking... Ja, det er lige meget. Så var det bare, at vi daffede dem ud af væk derfra, og der var vitterligt et skilt, hvor der stod... No, hvordan nu, man siger jo ingen hunde? No go-go-sars. Der var et stort skilt, hvor der stod no go-sars. Og det betyder ingen hunde. Så derfor så tænkte vi, fuck hvad det var. Så nu er det bare, at vi sidder her. Slap af, det smager lukket ikke særlig godt. Nej, vel? Jeg sidder og køber nudler. Den var overpriced. Jeg må godt have lidt mere løg i. Skal vi spise frokost egentlig sådan nu? Et tidspunkt? Jeg vil gerne spise McDonald's. Ej, vil du? Da-da. Vil du gerne på Mac'en? Ikke McDonald's. Burger King. McDonald's. I dag, da vi spiste vores morgenmad, så var det lige... McDonald's! Så var det lige pludselig, at Sarah bare lavede det sygeste dab. McDonald's! Men så gjorde hun bare sådan her... Så var det, at der var stille i et sekund. Og fordi så vi var i chok. Døde vi alle sammen. Okay? Fordi vi var i chok. Ja, det var bare virkelig godt lagt ind, det der. Fuck, det var sjovt i går. Jeg redigerer den her, når jeg er ædru. Ikke når jeg er stiv. Jeg var nødt til at sige GN Street. Jeg vil bare gerne sove lige nu. Nå, det kan du ikke. Louise, du kan sove, når du er død. Louise, du kan sove, når du er ikke død. Lige nu er jeg faktisk lidt død. Trot. Ej, fosser. Ej, vi bliver vildt lidt til det. Likvideret. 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 Hola! Jeg er hjemme igen i Danmark. Jeg fik ikke lige filmet resten af dagen. Det var virkelig en sumpedag. Og det var virkelig...
hårdt at have levet på sådan lidt få timers søvn og være tvunget til at gå rundt i Barcelona. Jeg var helt færdig, både af træt og lidt tømmermænd og bare sådan bumpet oven på sådan en tur. Vi landede i Danmark klokken lidt i midnat, og jeg var herhjemme lidt over midnat, og så skulle jeg til Simpeprisen dagen efter, og det var så i går, fordi i dag er det mandag. Det var mega fedt, by the way. Det kan være, jeg kan snakke lidt om det i min næste vlog. Men i hvert fald, jeg ville bare lige afslutte den her vlog, så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv girls trip, så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og tak for det, og så vil jeg like din kommentar. Og derudover, så kommer jeg til at lave et haul på min TikTok-profil, så hvis I ikke følger mig derinde, så kan I også gå ind og følge mig. Jeg vil gerne begynde at lave lidt flere TikToks, nemlig. Og så like den her video, hvis du kan lide den, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidige videoer. Hej!